David og Jacko. Pedellen og slangen. Insekternes kamp. Knæleren og edderkoppen stirrede på hinanden, tilsyneladende med had. Knæleren havde spidse klør, der kunne gennembore byttes hud og holde det fast, mens den spiste. Edderkoppen havde, i hvert fald for en interesseret dreng som mig, 2 tydelige hugtænder, der dryppede af glinsende gift. En gift, der ville både lamme og opløse kødet, så edderkoppen bogstaveligt talt kunne drikke sit bytte, mens det var i live. Jeg ventede på, at den ene eller den anden skulle angribe først, eftersom de blot var få centimeter fra hinanden. Der skete ingenting. Kom så, drenge, råbte jeg. Angrib! Der skete stadig ingenting. Jeg skubbede edderkoppen tættere på med en pind, indtil den rørte knælerens højre klo. Instinktivt huggede kloen til, hvad der fik edderkoppen til at vride sig i smerte og snappe hjælpeløst i luften. Sådan, råbte jeg. Ikke til nogen bestemt. Jeg tog fat i den lange silketråd, som edderkoppen havde spundet, inden jeg kom. Tråden gik lige op til dens bagdel, som strittede ud i luften, sammen med knæleren, som stadig hang fast i edderkoppen. Jeg begyndte at trække silketråden opad. I et smukt øjeblik holdt knæleren edderkoppen højt løftet i sine kløer, med bagbenene strakt, indtil jeg slap tråden. Det fik knæleren til at falde og smadre edderkoppens hoved ned i jorden, med ansigtet først. Så kan den lære det! Jeg råbte igen, denne gang til min hund. Edderkoppens ben sprættede hjælpeløst, mens knæleren kiggede lydløst på. Hvad tror du, Jacko? Spurgte jeg min lille hund, en australsk terrier. Han lå bare der, uimponeret. Men da jeg kiggede på ham i lidt længere tid, begyndte hans hale at klappe murstenene, som ville han sige hej. Jeg kløede ham på hovedet og under hagen, sådan som han kunne lide det. Jeg skubbede hans små ører tilbage, for jeg vidste, at han ikke kunne klø sig der. Jacks hale slog virkelig hurtigt nu, og jeg tog ham op og kløede ham på maven. Han var min lille ven. Imens var knæleren begyndt at slikke på edderkoppens mave, næsten kærligt. Men at dømme efter de mere og mere desperate bevægelser, syntes edderkoppen ikke, at det var særlig kærligt. Det kunne jeg ikke bebrejde den, eftersom jeg kunne se dens mave blive mindre og mindre for hvert øjeblik. Så var det, min mor kaldte mig ind til frokost. Køkkenet og omeletten. Jeg gik gennem hoveddøren, som aldrig blev låst, og ind i entréen. Jeg kunne se mor i køkkenet, i færd med at sætte blenderen sammen. Hvad er der til frokost, mor? Spurgte jeg. Sød omelet, svarede hun, mens hun slog et æg ud i blenderen og tilsatte lidt mælk og hvedemel. Herligt, sagde jeg, for sød omelet er min livret. Mor hældte blandingen ud på stegepanden, så den lignede en pandekage, lige før man kommer sukker og citronsaft på den, og ruller den sammen, og kommer mere sukker og citronsaft på. Det var den bedste mad, hun kunne lave til mig, og den smagte bare godt. Uden hår i som sidste gang, og helt brændt på. Jeg sad på verandaen og begyndte at spise omeletten med min kniv og gaffel, mens jeg kiggede gennem muren ud i baghaven. Omkring 3 meter af muren havde været forsvundet, lige siden min far meddelte, at han ville bygge en ny og bankede den gamle ned med en hammer. Det var for 5 år siden, men jeg havde slet ikke noget imod hullet i muren. Det var praktisk, når man skulle løbe ned i baghaven, og det var især godt om vinteren, fordi det lod den kolde luft komme ind, så vi var nødt til at bruge pejsen. Det var ellers for varmt. Hvad har du af planer for i eftermiddag, Davy? Spurgte mor. Hun var et af de få mennesker, som fik lov til at kalde mig det.
Jeg fortalte hende, at jeg skulle ud på en cykeltur sammen med Jack. Vær forsigtig, sagde hun. Du ved, at de børn fra skolen stadig savnes. Der er ingen, der ved, hvad der er sket med dem. Og det kunne være hvad som helst. Kedeligt, sagde jeg og løb ud af huset, greb min cykel og cyklede ud på gaden. Lille Jacks ben arbejdede hårdt for at følge efter mig. Og hvad så? Jeg kunne ikke lide de børn alligevel. Noget bugter sig i parken. Jeg cyklede ned ad vejen, forbi min vens hus, drejede til venstre af stien mellem min vej og den næste. I virkeligheden var det en gangsti, og der var irriterende bomme undervejs. Anbragt for at bremse sådan nogen som mig på cykler, eller måske for helt at stoppe folk på knallerter. Jeg prøvede engang at save i dem med en nedstryger, men det var alt for hårdt. Da jeg kom forbi sidste bom, vinkede jeg til politimanden, der boede i det sidste hus på højre side, før den næste vej. En gang, på min 10-års fødselsdag, fulgte han mig hen til mine forældre, fordi jeg havde haft en melkamp lige ved siden af hans hus. I dag knyttede han bare næven og rystede den af mig. Jacko spænede afsted på tværs af vejen og gav den ikke så meget opmærksomhed, som han burde. Jeg fulgte efter ham på min cykel, mens jeg holdt øje med trafikken til begge sider, sådan som min mor havde lært mig det for længe siden. Vi fortsatte ned ad stien på den anden side af vejen, ned til bageren, hvor vi købte vores brød hver dag, eller næsten hver dag. Jeg bad Jack om at sidde uden for butikken og gik ind for at købe en chokoladefrø til 2 kroner. Det var byttepenge, som min bedstemor havde ladet mig beholde, efter at hun havde købt noget falsk blod til mig på min fødselsdag. Jeg sad i parken ved siden af butikken og gumlede på min frø. Jack havde bemærket en krage i det høje græs, omkring 10 meter væk, og var klar til at sætte af, da der pludselig lød et råb. Nej, et skrig. Det mest blod til is frysende skrig, en krage nogensinde havde skreget. Og kragen faldt straks forover, død. Jack og jeg skyndte os over til den døde krage med de udstående øjne. Der var 2 stiksår på dens mave. Noget bugtede sig tæt ved, men jeg kunne ikke nå at se, hvad det var, før det forsvandt i græsset. Underligt, tænkte jeg, mens jeg slugte resten af min frø og sprang op på cyklen. Den ulækre skole og den forsvundne kylling. Jeg cyklede forbi bambussen for enden af parkeringspladsen, forbi huset, hvor den skøre dame boede, og op mod Jamboree Heights State-skolen. Den var opkaldt efter en spejderlejr, der havde fundet sted samme år, som jeg blev født, i den park, hvor kraven skreg. Skolen kunne deltage i konkurrencen om at blive den mest ulækre skole på jorden, da den var bygget lige ved siden af et rensningsanlæg og en losseplads. Hvorfor skulle voksne vælge at bygge en skole sådan et sted, tænkte jeg. Stanken var til tider lammende, og en lille dreng var endda på hospitalet efter at have kastet alt for meget op. Jacko kunne heller ikke lide skolen, især fordi han mange gange havde været låst inde af den grusomme pedel, Herr Schnickels, sammen med nogle børn, som Herr Schnickels syntes havde opført sig dårligt. De skulle alle sidde sammen i et lille bur, indtil det blev tid til at gå hjem. Jeg satte min cykel i cykelstativet, og vi bevægede os så stille som vi kunne, om bag musikbygningen og hen imod hegnen ved siden af skolen. I weekenden kunne man aldrig være sikker på, hvem der kunne finde på at liste rundt. Jeg mente, at der var fri bane, så vi krøb langs hegnet hen imod legepladsen. Efter 1 minut eller deromkring mødte vi en gammel kone med hvidt hår, der var ved at vande sin have på den anden side af hegnet. Har du set min kylling? Spurgte hun med lav stemme. Undskyld, sagde jeg. Din hvad? Min kylling, råbte hun. Har du set min kylling? Hun stirrede på mig med sine mærkelige øjne. Jeg begyndte at løbe væk i retning af legepladsen. Hun er cool, skør, sagde jeg til Jack. Vi nåede frem til legepladsen, og jeg skyndte mig op i træfortet, klatrede op i rebene og kravlede ud på stien,
der sad fast på siden af fortet. Jacko stod nede på jorden og kiggede op, mens han lovrede med halen. Fra toppen af fortet var jeg i stand til at se ud over skolen. Der var rundkredsen, hvor vi dyrkede sport og løb omgange. Lidt oppe ad bakken lå klasseværelserne, og derudover var der det store gamle træ, der blev brugt til baggårdskricket, og det sted, hvor vi spillede kugler. Der lå også den gamle hytte, hvor hr. Schnickels, pedellen, skulle bo, selvom jeg kun havde set ham gå skulende rundt på skolen. Jeg kunne ikke se nogen kylling. Jacko gøede. Det var en stille gøen, den slags han gør, når han kun vil have mig, og ingen andre til at høre ham. Jeg kiggede ned, og først kiggede han op på mig, og derefter i retning af et stort rør, der lå på legepladsen, og som børnene brugte til at kravle igennem i spisefrikvarteret. Hvad sker der, kammerat? Råbte jeg. Jacko gøede bare noget mere, stille, og det lykkedes ham at se både spændt og skræmt ud på samme tid. Jeg kravlede om på siden af fortet og begyndte at glide ned. Snart var jeg nede på jorden hos min lille ven, som kom hen og slikkede mig i ansigtet. Hvad sker der, kammerat? Sagde jeg igen. Så du noget? Han gav mig et bedende blik, der også var forsigtigt, og så sneg jeg mig langsomt hen imod det store rør, som han syntes at være så optaget af. Jeg gik helt sikkert i den rigtige retning, eftersom Jacko nu kiggede intens på det, og ikke engang ville bevæge hovedet, selvom jeg kaldte ham ved navn. Vi kom om til bagsiden af røret. Det var stort, og så mørkt, at jeg kun kunne se en smal sti ind. Selvom jeg var bange, følte jeg, at jeg ikke havde andet valg end at udforske det, så jeg kravlede derind på mine hænder og knæ, mens Jacko tøvende gik lige foran mig. Et par meter inde begyndte han at klynke sagte. Det havde jeg ikke hørt ham gøre før. Der var bælmørkt. Jack, er du okay, kammerat? Spurgte jeg ham igen. Han svarede ikke. Jeg famlede i mørket, ledte efter Jackos pels. Først var det mere fast, så tyggegummiagtigt, hvad der var ægelt. Så noget endnu mere modbydeligt end tyggegummi, efterfulgt af nogle skarpe sten, og derefter noget skællet. Jeg tog en dyb indånding. Noget skællet. Det bevægede sig ikke, men det var ro at røre ved, og koldt. Det var bredt og rundt, ligesom et meget stort stykke brænde, men dækket af skæl, og det endte i en spids. Ligesom en eller anden slags hale. Jeg trak lynhurtigt min hånd til mig, huskede så på Jacko og stak hånden tilbage i mørket igen. Jeg fandt skællene og arbejdede mig op mod kanten, hvor skællene stoppede. På det tidspunkt rørte mine fingre ved noget pels og den velkendte form af Jacks lille hoved. Han rystede. Det er okay, kammerat, hviskede jeg. Lad os komme ud herfra. Jeg rakte min anden hånd ud for at få fat i ham og arbejdede mig baglæns. Men før jeg kunne gøre det, flyttede skællene på sig. Halen, hvis det var det var, bevægede sig. Den begyndte at glide væk fra mig. Jeg kunne mærke, at den bevægede sig under mine fingre, og den tog Jacko med sig. Grebet af panik tog jeg fat i enden af halen, lige da den var ved at komme uden for min rækkevidde. Jeg havde håbet at stoppe den, men den var så stor, og jeg var så lille, at jeg bare blev slæbt bagefter. Ind i mørket. Hr. Schnickels aftensmad. Jeg blev slæbt langs rørets bund i mørket, og det syntes at vare en evighed, inden jeg kom ud i den sene eftermiddags sollys. Det første jeg så var Jacko, der stadig var foran mig, krøbet sammen og rystende. Det andet jeg så
var bagenden af en kæmpe slange, som jeg holdt fast i. Den var mega gigantisk. Det var den største skabning, jeg nogensinde havde set. Med undtagelse af elefanter. Den måtte være så lang som 3 biler, og dobbelt så bred som fede onkel Grahams mave. Ja, større end det. Den synes ikke at lægge mærke til hverken Jacko eller mig. Vi var for små. Den bugtede sig bare langs græsset, væk fra legepladsen og over mod skolens bygninger. Den gled op ad den lille bakke, forbi rektors kontor og hen mod hr. Snickels hytte. Eller i det mindste den hytte, hvor alle troede hr. Snickels boede. Jeg holdt fast. Det var jeg nødt til, for Jackos skyld. Jeg kunne ikke se bagsiden af slangens hoved særlig godt derfra, hvor jeg var, men jeg vidste, at den kunne sluge hver enkelt af os til morgenkaffen, uden så meget som at tænke over det. Jeg ville ikke lade min kammerat Jack blive spist af en slange, selv ikke af en slange, der var så stor som denne. Og jeg blev ved med at holde fast, selv da jeg blev trukket over klipper og sten og andet unævneligt på legepladsen. Det stod helt klart for mig nu, at hvis hr. Snickels boede i denne hytte, så fik han sig snart en ubehagelig overraskelse. Den gigantiske slange var på vej lige imod hans dør. Jeg ville råbe for at advare ham om ikke at komme ud, men jeg ønskede ikke at gøre slangen opmærksom på os. Ikke engang grusomme hr. Snickels fortjente at blive spist af en slange. Slangen nåede frem til hans hoveddør og standsede et øjeblik. Jeg benyttede mig af chancen og gav slip på dens hale og fik fat i Jacko, der stadig gemte sig i chok. Jeg overvejede, i hvilken retning vi skulle stikke af, da noget uventet skete. Slangen gled ind gennem døren. Ikke lige netop gennem døren, men ind gennem en lem i døren. En slangelem. Det var kun det kunne være. Den var for stor til at være en kattelem. Den var for lille til et menneske. Men den syntes at passe perfekt til slangen. Og det kunne kun betyde én ting. Enten levede slangen alene i hytten, som vi alle troede var hr. Snickels hytte, eller mere sandsynligt, at den levede sammen med hr. Snickels. Det var hr. Snickels slange. Jeg løb hurtigt op på siden af hytten med Jacko under den ene arm for at tage et kig ind gennem hr. Snickels vindue. Der var han godt nok. Et bæst af en mand med et stort busket skæg, som så mere kompliceret ud end en fuglerede. Men han havde åbenbart løst det mysterie ofte nok til at spise godt, hvad hans mave, forskellige madpletter og til oversvævende klatter af hvem ved hvad på skjorten beviste. Hr. Snickels var en bums. Men han var en bums med en slange som kæledyr. Jeg kunne høre ham snakke med den. Snicky, hvad har du bragt mig til middag i dag? Han brølede. Hans mave slingrede, og hans skæg rystede. Madrester faldt på gulvet, mens han talte. For første gang tog jeg et ordentligt kig på slangen, der, selvom den havde rullet sig sammen, stadig fyldte halvdelen af rummet. Den var større, end jeg havde gættet på, og den havde et enormt diamantformet hoved og en mund, der let kunne rumme både Jacko og mig. En lang, rød tunge, hvis spids var kløvet i 2, gled ud hvert 15. sekund eller deromkring. Den gav mig gåsehud. Jeg sagde, hvad har du bragt mig til middag? Råbte hr. Snickels. Jeg spekulerede på, hvad hr. Snickels forventede, at slangen skulle have bragt ham til middag, især da den ikke havde nogen våben. Medmindre han mente os. Slangen løftede sit hoved, indtil det var på niveau med hr. Snickels hoved. I et øjeblik troede jeg, at hr. Snickels skulle ende med selv at blive middag, indtil jeg så en klump på størrelse med en fodbold, halvvejs nede i slangens mave. Slangens krop vred sig, på samme måde som du og jeg kan vride os, når vi skal kaste op på grund af noget dårlig mad,
ville I have spist, bortset fra at slangens vridninger blev ved og ved, samtidig med at dens krop rullede rundt og rundt. Den var i færd med at presse den mystiske klump op. Til sidst nåede klumpen det øverste af slangens krop, og med et hørbart knæk vred slangen sin kæbe op og åbnede munden endnu mere, end jeg troede muligt. Derpå faldt en kylling ud. En hel kylling. Slangen lavede derefter en lyd, som et menneske ville opfatte som et uhøfligt bøvs, og kyllingen fløj på tværs af lokalet og op på bordet. En kylling, skreg hr. Sniggles. Jeg sagde et fedt barn, ikke en kylling. Slangen var tilsyneladende ligeglad med, hvad hr. Sniggles sagde, og rullede sig sammen for at tage en lur. Hvad skal jeg gøre? Mumlede hr. Sniggles. En kylling er ikke nok. Nej, ikke for folk som mig. Det er det ikke. Jeg skal have nogle flere. Mere. En kylling er ikke nok. Nej, slet ikke. Hr. Sniggles gik rundt og rundt i cirkler og gned sin mave, mens han talte med sig selv. Nu skal jeg sige dig noget, Snakey. Jeg vil gå ud og købe nogle ingredienser, der passer til kylling. Og du kan gå ud og skaffe mig noget mere kød. Det rigtige kød denne gang. Et dejligt, fedt barn. Der er masser at vælge imellem. Den sidste var skind og ben, og vi har brug for noget dejligt fedt til at smelte i gryden. Ja, vi har. Slangen åbnede det ene øje, mens hr. Sniggles talte. Måske forstod den, hvad der foregik. Ja, jeg vil gå nu, Snakey. Afsted for at få hvidløg og rosmarin og hvidvin og oliven. Det vil passe godt sammen med disse cherrytomater, her det vil. Og du vil skaffe mig et fedt barn. Og vi vil smelte fedtet og lave en herlig børnekyllingegrydderet. Ja, vi vil. Med oliven og cherrytomater. Og salt. Altid masser af salt. Måske med nogle chiliflager. Nu var det mig, der var i chok, og Jacko begyndte at trøste mig ved at slikke min hånd. Hr. Sniggles lavede mad af børn og spiste den, og de blev fanget af kæmpeslangen. Jeg var rædselsslagen. Hr. Sniggles samlede sine ting og åbnede døren for at gå ud og handle. Slangen, som trods alt syntes at forstå, fulgte efter ham gennem slangelemmen, formentlig på udkig efter et barn som mig til hr. Sniggles middag. Forhåbentlig var jeg ikke fed nok. Det ønskede jeg ikke at vente med at finde ud af, så Jacko og jeg krøb om på den anden side af huset for at undgå slangen. Inden længe var vi forbi hoveddøren og klar til at smutte hjemad gennem skoleporten. Men så fik vi øje på slangen. Den var stoppet op og løftede langsomt sit hoved op i luften. Dens kløftede tunge gled ind og ud, som om den lugtede noget, den kunne lide. Den begyndte at vende sig om i vores retning. Vi havde intet andet valg, end at løbe ind i hytten gennem slangelemmen, så den ikke kunne se os. Hr. Sniggles hytte. Slangelemmen lukkede sig bag os. Inden vi var kommet fri af lemmen, blev vi ramt af stanken. En modbydelig stank. En stank af rådden kød og krybende rædsler. En stank, måske, af ituhakkede børn, der led deres grusomme endeligt i en gryde, passet af en grotesk galning med et sammenfiltret skæg og en kæmpe mave. Både Jacko og jeg fik brækfornemmelser, og vi måtte kæmpe for at holde trangen til at kaste op nede. Jeg vidste ikke, at hunde kunne få brækfornemmelser. Hytten var ikke meget større end vores stue derhjemme. Der var et hjørne, hvor slangen lå rullet sammen, som var relativt rent, bortset fra nogle gamle skind, der hobede sig op i en bunke. En delvist spist kylling lå på bordet i midten af rummet, sammen med en træske og en skarpt udseende køkkenkniv.
Jeg var ikke sikker, men det så ud, som om kyllingens ansigt var frosset fast i et udtryk af rædsel. Den slags udtryk, som en kylling ville have, når den forstod, at den var blevet spist levende og var ved at blive fordøjet af en kæmpeslange. Der var et komfur til træ i den ene side af hytten. En kæmpegryde hang over varmepladen. Hvis dette ikke var hr. Snickels middag, var jeg ikke sikker på, hvad det så kunne være. Måske var det en børnefond, som han holdt i gang ved jævnligt at tilsætte nye stumper kød. Nysgerrig, på trods af min frygt, krøb jeg hen imod ovnen og løftede låget af kæmpegryden. Til min lettelse indeholdt gryden grøntsager, som jeg kendte, gulerødder og løg og laurbærblade og endda nogle selleristilke. Måske var hr. Snickels bare mentalt forstyrret, tænkte jeg, og havde en slange som kæledyr og en livlig fantasi. Selvfølgelig var der nogle knogler og noget kød i gryden, men det kunne godt være kylling ligesom den, slangen havde haft med tidligere. Det måtte være en hønsefond, som skulle bruges til supper og lignende. Jeg løftede kæmpelåget for at sætte det tilbage på gryden, da noget nyt dukkede op til overfladen af fongen. Det var helt hvidt, som et æg. Måske havde en høne lagt et æg i den, tænkte jeg. Eller hr. Snickels havde mistet forstanden og også brugt æg i sin fond. Bortset fra, at dette æg var pillet. Det gav ingen mening. Jeg stillede mig på tåspidserne for bedre at kunne se ægget. Det var lige midt i gryden, lige ved siden af en gulerod. Ægget vendte sig, da fongen boblede. Det var et øje. Et barns øje. Jeg tabte rædselsslagen grydelåget, som lavede en kraftig skræmmende larm. Jacko begyndte at gø, enten i spænding eller af frygt. Jeg kunne ikke sige det. Vi var i knibe. Jeg kastede blik ud af vinduet ved døren. Slangen var kun et minut eller lignende væk fra hytten, og dens enorme krop bugtede sig lige hen imod os med en vis ihærdighed. Panikslagen kiggede jeg rundt i rummet for at finde et sted, hvor vi kunne skjule os. Jacko gøede højlydt nu, hvad der uden tvivl fik slangen til at bevæge sig endnu hurtigere. Jack, min ven, ti stille, hviskede jeg, mens mine øjne flakkede frem og tilbage. Jeg kunne høre slangen nu. Den kunne kun være få meter væk. Pis, sagde jeg sagte til mig selv, selvom jeg vidste, at det var et ord, jeg ikke burde bruge. Slangelemmen var begyndt at åbne sig nu. Langsomt. Næsten som om slangen var forsigtig. Det var for sent. Vi havde ikke mere tid. Jacko og jeg var ved at blive spist levende. Ind i dyrets bu. I panik greb jeg køkkenkniven på bordet ved siden af den døde, skrækslagne kylling og overvejede mine muligheder. Det var umuligt, at jeg kunne vinde en fair kamp mod slangen. Hver af dens hugtænder var større end min kniv, og den vejede formentlig 10 gange så meget som mig. Lille Jackos tænder ville ikke engang kunne gennembore slangens hud. Jeg vidste, at jeg var nødt til at gøre noget desperat, hvis vi begge skulle overleve. Jacko, min ven, har du tillid til mig? Spurgte jeg. Jacko så spørgende på mig, da jeg trak det gamle slangeskin over mig og gemte mig i hjørnet. Kammerat, jeg er ked af det. Du er bare nødt til at stole på mig. Prøv at holde vejret og undgå hugtænderne. Jacks øjne var helt udspilede, som om han forstod, hvad jeg sagde. Han havde ikke meget tid til at overveje konsekvenserne, for i det samme øjeblik stak slangen sit massive, kobberagtige hoved gennem lemmen og fokuserede straks på min lille ven. Jack gik øjeblikkeligt i chok, ligesom han gjorde inde i røret. Fra mit skjulested under slangeskinnen kunne jeg se hans lille krop ryste. Han lagde sig på jorden, mens slangen gled ind gennem lemmen. Den syntes at blive ved med at glide ind, meter efter meter, indtil hele dens kæmpe krop var inde i hytten. Lille Jack var holdt op med at ryste. Det så ud, som om han spillede død. I det mindste håbede jeg, at han kun spillede det. Måske var han besvimet af chokket. Slangen sneg sig tættere på Jacks krop. Jeg greb min kniv og forsøgte at finde ud af,
om jeg kunne gøre noget, der ikke ville medføre, at vi begge blev dræbt. Slangens skab knagede, da den åbnede det for anden gang. Langsomt, pinefuldt, pakkede den sin mund ud over min lille hund. Først hans lille hale og bagben, så hans lille mave, indtil hans lille hoved på forfærdelig vis, som det sidste forsvandt ned i mørket, uden at han så meget som klynkede. Jeg vidste, at jeg ikke havde meget tid, men jeg var nødt til at vente. Slangen arbejdede på at få flyttet Jacko længere ned i sin mave. Mens dens krop bøjede og strakte sig, kunne jeg se, at min lille ven blev skubbet længere ned gennem dens fordøjelseskanal. 10 sekunder gik. 20. Hvis tingene ikke skete så hurtigt, som jeg håbede på, var jeg virkelig i knibe. Endelig, efter hvad der føltes som en evighed, hvilede slangen sit massive hoved på jorden og lukkede sine øjne. Den holdt siesta for at fordøje min hund. Jeg skubbede omhyggeligt det gamle slangeskin til side og krøb over til den sovende slange. Tungen gled ind og ud, mens den trak vejret. Jeg løftede køkkenkniven højt. Det er for min hund, dit afskyelige krybdyr, hviskede jeg, inden jeg hoppede op i luften og ved hjælp af hele min kropsvægt hamrede ind i slangens hoved med kniven først. Knivsbladet flækkede slangens kranie og satte sig fast i dens hjerne, før den kunne nå at åbne munden. Jeg trak hurtigt kniven ud og ignorerede hjernemassen, mens jeg ledte efter klumpen, der viste, hvor Jacko var. Hold ud, kammerat, råbte jeg, mens jeg skar i dyrets hud. Et øjeblik efter kunne jeg se lille Jacks ansigt. Det var vådt og dækket med slangeslim, som flød ud over mine hænder, da jeg trak hans lille krop ud. Kammerat, er du i live? Jeg tørrede slimet af, så godt jeg kunne, og satte mit øre mod hans lille bryst. Jeg dræbte ham, kammerat. Det er overstået. Jeg dræbte det uhyre. Jeg kunne høre et hjerteslag. Han var i live. Jeg masserede hans lille hoved. Kløede ham på den måde, han kunne lide. Jeg sagde hans navn igen, kildede ham på maven og gjorde, hvad jeg kunne for at bringe ham tilbage fra den dybe tilstand af chok. Hans øjne åbnede sig, og han blinkede. Velkommen tilbage, makker. Det er overstået. Der var det, jeg hørte hr. Schnickels stemme uden for døren. Hr. Schnickels får sin velfortjente straf. Snakey, Snakey. Jeg har hvidløg, Snakey, og vinen, og oliven. Det bliver lækkert. Snakey, Snakey. Hans stemme rungede gennem døren, mens Jack og jeg sad ved den døde slange. Kan vide, hvordan vi skulle overleve endnu et angreb. Hr. Schnickels var en enorm, væmmelig mand. Jeg var kun et lille barn. Stakkels gamle Jack var stadig i chok, efter at være blevet spist levende af en slange. Jeg prøvede at komme i tanke om noget smart. Elendige nøgler, mumlede han. Det lød, som om han tabte dem. I desperation greb jeg den døde kylling, der havde evig rædsel malet i ansigtet, og gik hen til slangens massive mund og vristede den op. De 2 enorme hugtænder glinsede af giftdråber. Jeg gned kyllingen over dem og skubbede derefter hugtænderne tilbage i ganen, igen og igen, for at malke dette kæmpe gift, sådan som jeg havde set nogen gøre det i en zoologisk have. Jeg holdt en pause for at tørre hjernemasse af slangens hoved, før jeg satte kyllingen tilbage på bordet og tog Jacko op i mine arme. Undskyld, kammerat, sagde jeg. Vi går ind igen. Jeg kravlede ind i slangens krop gennem det snit, jeg havde lavet for at redde Jacko. I det samme sprang døren op. Snakey, jeg er tilbage, Snakey. Hr. Schnickels undersøgte mistænksomt rummet. Hvad har du gang i, Snakey? Han kiggede på den klump i slangens mave, som viste, hvor vi gemte os. Fremragende, sagde han. Jeg kan se på størrelsen af dig, at du har fanget et velsmagende barn til mig, og at du nu tager et velfortjent hvil. Når du vågner,
Kan vi dele et andet måltid? Børneguf med appelsinsaft. Tilbage ved køkkenbordet tog han den skrækslagne kylling og skar den i stykker, inden han lagde den i en gryde på komfuret. Mens han gjorde det, sang han en lille sang. Åh, kylling, min kylling, du betyder alt for mig. Åh, kylling, min kylling, her er noget rosmarin til dig. Han klukkede af sit eget vid, hvilket fik hans mave til at hoppe op og ned, og madrester til at falde fra hans skæg og ned på gulvet. Han tog en lang slurk af sin vinflaske, hvorefter han hældte en chat vin i gryden og satte låget på. Så er det klaret, min kylling, hviskede han og tog endnu en slurk af vinen. I mellemtiden lå Jacko og jeg krøllet sammen i dyrets mave. Der var mørkt. Der stank. Der var klamt. Men vi var stadig i live, og vi skulle bare vente til hr. Schnickels havde spist noget kylling. Hvis bare vi ikke havde været så udmattede. En halv time senere vækkede Lås Klirren os, mens hr. Schnickels passede sin kyllingeret. Den var færdig nu, og omgivet af sorte oliven og tomater, der lige var sprængt. Sagde hr. Schnickels, da han smagte saucen og øste en enorm portion op. Han gik over til bordet og satte sig med en skive brød, kniv og gaffel. Dejlig kylling, sagde hr. Schnickels, da han spiste den mest møre del. Vi så på ham gennem sprækken i slangens hud. Hvis det skulle lykkes, skulle det være nu. Ellers ville vi ende i gryden med rosmarin. Vi skulle bare vente lidt længere, tænkte jeg. Så nøs Jacko. Jeg knudede ham ind til mig og holdt hans mund lukket. Han så ulykkelig ud. Jeg ventede i tavshed. Der syntes at være gået en evighed, inden jeg turde skille slangens hud ad. Bare for at smugkigge. Hr. Schnickels lå på knæ ved siden af slangen og stirrede direkte på mig. Hvad har vi her? Brølede han vredt. Han trak slangens hud til side og greb fat i mit hår, hev mig ud af maven og ned på gulvet. Jacko fløj ud af mine arme og ramte væggen, før han gled ned på gulvet, helt fortumlet. Hvad har du gjort ved min slange? Skreg han mig i ansigtet. Hans ånde lugtede af lever og tarme og blod og rosmarin, som virkelig var meget modbydeligt. Små bidder af mad sprøjtede igennem hans skæg, jo mere han råbte, og det var endnu mere modbydeligt. Du ryger lige i gryden, råbte han. Han hev fat i mit hår og trak mig over til gryden. Der var kun én måde, jeg kunne komme ned i den på, og det var, hvis jeg ikke var i et stykke. Han brugte sin frie hånd til at tage fat i køkkenkniven. Vær beredt, hviskede han og flyttede sig for at sætte kniven ned til min hånd. Pludselig skreg han i smerte, og Jackos snæren kunne høres fra gulvet. Jeg kiggede ned og så, at Jack var kommet til live igen og bed ham i anklen, så hårdt, som han aldrig havde bidt nogen før. Forsvind, skreg han og gav slip på mig, så han kunne sparke Jack ind i væggen igen. Nu har du virkelig gjort mig gal, sagde han og holdt kniven endnu højere. Jeg lukkede mine øjne og ventede på at blive hakket i småstykker til gryderetten. Jeg prøvede i hvert fald på at forberede mig. Jeg ventede lidt mere, og lidt mere endnu. Så åbnede jeg det ene øje. Hr. Schnickels holdt stadig kniven, men han bevægede sig krampagtigt frem og tilbage, ligesom en grotesk kolibri, og hvidt skum begyndte at danne sig ved hans læber og dryppe ned i hans snavsede skæg. Hans øjne rullede bagover og ind i hovedet. Spis for mig kylling? Spurgte jeg og følte mig både klog og lettet. Hr. Schnickels rystelser blev værre og værre og mere hektiske, indtil hans arme og ben flaksede rundt i, hvad der kunne have været en mærkværdig voodoo-dans. Køkkenkniven fløj ud af hånden på ham, og spidsen satte sig fast i væggen. Hr. Schnickels åbnede munden en smule og stønnede langsomt, mens han rystede. Den voldsomme dosis slangegift arbejdede sig helt tydeligt gennem hans krop. Hans stønnen blev kraftigere og kraftigere,
indtil den blev til en skinger, uhyggelig jamren, der blev højere og højere og højere, og mine ører begyndte at gøre ondt. Så stoppede den, og han blev stille. Han så lige på mig. Hvidt skum dryppede fra hans rådne skæg og ned på hans stadigt gyngende mave. Du, barn, sagde han hæst, er en morder. Han skreg et skrig, som ingen pedel burde kunne skrige. Det var lavt, og derefter højt, og derefter op og ned, indtil det fyldte hytten og fyldte mit hoved, og Jacko nødtvungent jamrede sammen med ham. Sår brød frem i Hr. Snickels ansigt. Giften var ved at nedbryde hans kød. Hans ugudelige jamren fortsatte, mens sårene voksede og afslørede først musklerne, så knoglerne i hans kranium. Og han blev ved med at jamre. Han jamrede, mens hans krop bukkede sig sammen og skrumpede samtidig med, at overflødig kød dryppede fra ham og ned på gulvet. Han jamrede og klagede sig, til han var halvdelen af min størrelse. Og han klagede sig fortsat, selvom hans jamren blev blødere og tristere, jo mere han skrumpede. Til sidst kollapsede han i en spandfuld vælling og en bunke knogler i midten af hytten ved siden af den døde slange. Hans jamren stoppede. Jeg kiggede på Jacko, og han kiggede på mig. For ind i helvede, sagde jeg. Det var en helt teaterforestilling. Hjemme igen. Jeg cyklede tilbage til vores indkørsel med Jack lige bag mig. Han standsede ved vandhanen ved siden af huset, lige forbi indkørslen, og hans tunge slikkede de vanddråber op, der dryppede ned. På hans tunge var et lille sort modermærke, som jeg aldrig havde lagt mærke til før. David, kaldte min mor. Du kommer lige i tide til middag. Vask dine hænder. Jeg gik ned langs huset og ind gennem skydedøren. Vi spiste i rummet ved siden af køkkenet og sad ved et bord, som far havde købt, og som var alt for stort til rummet. Han havde aldrig ville indrømme, at det var for stort, så han nægtede at fjerne det. Vi sad tæt sammen, som en familie, ved det alt for store bord. Mor kom hen med nogle tallerkener og serverede. Hvad skal vi have? Spurgte jeg, fuld af håb. Kylling, sagde hun med et smil. Jacko og jeg kiggede på hinanden og skar ansigter.